Morten, du er syg ud. Jeg ved sgu godt, du er syg i ronen hver dag. Men altså, jeg kan rigtig gøre noget ved. Ved. Hvad for et ved? Hold nu kæft. Du ved godt, jeg faktisk hedder V. Ja, ja. Hvad? Seriøst? Det er ikke engang løgn. Nå, nej. Ej, seriøst. Det er faktisk det navn, folk går og kalder mig op i skolen. Det er Ja. V. Mm. Det er også det, der er jo. Efter starter med V, så hedder jeg V. Ja, ja. Hvad? Det er ikke engang løgn. Hvor er det grin af mig. Nej. Nå, nu dadler I så for. Hvad? Sut nu min dadler, hvis I ikke tror på det. Jeg gider sgu ikke sutte dine dadler. Hallo, Ej, det er fandme ulækkert. dit grin, Morten. Det er simpelthen bare ikke i orden. Man skulle sgu... Fuck you, man. Man skulle sgu... Alla, krallabala. Au, for helvede mit fod. Jeg holder nu kæft. Man skulle... Små unger, sut nu min dadler, og kan man gerne. Man skulle fandme ikke tro, det var dig, der var den ældste her. Hvorfor? Nej, jeg er altid sådan med en boob. Jeg elsker det. Fy hovedet, når jeg siger til dig, mand. Jeg elsker også dig. Er det ikke dejligt at have sådan noget dejlig man boob sex? Dine fantasier, mand. Altså, jeg ved godt, at dine bukser, de hopper op og ned efter mig, men altså, du skal lige slappe lidt af, ikke også? Hallo, Forstår det der? Drengen, mind mig om, hvis jeg nogensinde bliver gay. Jeg bliver aldrig nogensinde gay. Vel? Men hvis det nu skulle ske, den 0,000% for det. Nej, den er der ikke engang, vel? Den procent. Men alligevel, anyway, pointen er, hvis jeg nogensinde bliver gay, så mind mig om, at jeg ikke skal have noget med ham der. Fordi ham deres fantasier, det er ikke også de skulle... Er du sikker, fordi jeg er helt fri? Du behøver ikke engang betale. Ved du hvad? Du har ikke engang noget at sige, du er helt fri. Jeg kan høre det på dig, Morten. Du har ikke noget at sige det. Sådan Jamen, du skal ikke engang betale. Nej, det havde jeg heller ikke tænkt mig at gøre. Altså, er du helt? Ja, jeg er helt. Jeg er ikke halv eller kvart eller noget. Jeg er helt. Er du sikker? Morten? Nu. Ja, din frækker. Seriøst, mand. Det her ikke også. Det er bare noget lort. Det lugter, mand. Det lugter af fyrværkeri. Det lugter af fyrværkeri, hvad? Jamen, Marius, du skal prøve at sætte ild til en blyant. Ja, det stinker virkelig pik. Ja, mand, det stinker af pik, der jeg er baby her. Hvorfor tror du, jeg sidder og gør lige nu? Nej. Ja, jeg sidder og gør det lige nu. Du ser ikke min dildo, den står, var. Nej, rolig nu, jeg sætter ikke ild til en En blyant. penis og en dildo er to ting. Jeg vil bare høre Marius, han vidste, hvordan det lugtede. En dildo og en penis er to ting. Bum bam, bum bum bam. Hvad fanden snakker du om? Simpelthen engang, er du to personer, der sidder og snakker sammen? Jeg har simpelthen en dialog sammen i to personer. I et menneske. Ja, det er dejligt at være sexet. Ja, Karl, hvordan går det? Okay, nu ved vi, du fantaserer om en eller anden sexet mand, der hedder Karl. Ja, okay, det ved jeg så ikke rigtig så meget om. Men Karl lige fra, hvorfor ikke Bent? Eller hvorfor ikke Dr. Steigel? Det ved jeg ikke, men du kan måske bedre lide Bent end Karl. Yeah! Må jeg snakke med hesten Karl? Ja, men Morten, nu synes jeg bare lidt, du skal sige hej til YouTube, ikke også? Nej, fordi jeg har lige optaget dig.